lige sådan... Kom over. Bare lige sætte den... Bare lige sætte den... Sådan. Bare lige. Sådan der. Hej alle sammen. Velkommen til denne video. Ja, jeg er rimelig glad i dag, fordi at jeg har rundet 300 subscribers, og jeg er blevet partner. Eller, jeg har været partner i noget tid, men ja, men jeg vil bare sige tusind tak for 300 subscribers, og ja, tusind tak fordi I støtter mig. Det er kun fordi at I ser mine videoer, at jeg er blevet partner. Så ja, tusind tak for det. Det er jeg glad for. Så er der sikkert mange, der ikke har set mit giveaway. Hvorfor gør jeg det her? Der siger jeg nemlig, hvorfor at det er, at jeg ikke har lavet videoer i så lang tid. Og det er simpelthen fordi, at jeg ikke har haft tid til det. Men hvis I gerne vil vide mere, så gå ned på mit giveaway, se den, og så nu hvor I ser den, så kan jeg deltage. Altså, that's not something I'm just... Eller, ja, jeg hopper videre. Men ja, tusind tak. Fordi jeg har altid drømt om at blive partner, eller drømt. Det er ikke det eneste, jeg har tænkt på i hele mit liv. Men jeg har virkelig gået og tænkt på, hvornår bliver jeg partner, og hvornår accepterer de mig. Jeg har lige prøvet at pleje for partner, og hvorfor accepterer de mig ikke, og hvad sker der? Så jeg er bare mega glad nu, fordi at jeg er blevet accepteret. Og så vil jeg også gerne lige sige tak til Lyng Gameplays, fordi han har lavet et shoutout til mig. Og vi snakker tit over Skype og sådan noget. Han er en rigtig god dreng. Gå ind og tjek hans kanal. Link her i beskrivelsen. Ja. Og fordi jeg er blevet partner, så har jeg fået features som et banner. Deroppe. Det er jeg virkelig glad for. Det er egentlig mest det, som jeg kan lide ved at være partner. Det er, at jeg har det der banner. Ikke pengene, det er jeg faktisk ret ligeglad med. Hvad skete der? Men ja, jeg skal lave en 300 sub special, så det vil jeg gøre. Og den bliver meget anderledes end alle de andre har lavet, fordi jeg skal æde en hel citron. Ja, en hel citron. Det her, det er simpelthen det mest tåbeligste, jeg har gjort. Altså, jeg tror ikke, jeg kan æde den her, men jeg vil prøve. Så ja, jeg rykker ud på bordet. Eller, ja. Jeg rykker bare ud på det der hvide, flotte kants runde bord der. Eller, flot, det ved jeg ikke om det er. Men... Okay, jeg siger det igen. Jeg rykker ud på bordet. Ja. Så er vi klar. Jeg har skåret citronen op i 2 dele, og jeg tror... Hvad er det, jeg har der? Jeg tror, jeg skærer den op i 4 dele. Fik noget i noget. Det her det er seriøst bare for dumt. Jeg starter med, jeg skærer den op i det her del her. Så. Ja, så er det vel bare om at komme i gang. Okay, vi starter bare fra en 3, 2, 1. Og det er surt. Jeg mistede det. Næste. Det er satme surt. Aller sidste. Så er man færdig jo. Det her, det skal I prøve at spise en aften, hvor I virkelig keder jer. Fordi at det smager satme godt. Eller, det er rimelig surt. Lidt surt i det, men ja. Men tusind tak for 300 subs. Jeg vil gøre det for jer, og jeg har gjort det her. Så tusind tak for partnerskab og 300 subs. Og bliv ved med at følge mig. For jeg bliver ved i fremtiden med videoer. Hvis jeg holder en lille pause en gang imellem, så er det ikke fordi jeg er stoppet. Så er det bare fordi, at jeg lige trænger til en pause eller et eller andet.
Men tusind tak fordi I så med. Tusind tak for 300 subs, og tusind tak for partnerskab. Det er dejligt. Så ja, tusind tak for alting. Vi ses, ha' det godt. Hej igen.